I vores solsystem, Mælkevejen, findes der indtil videre 8 planeter, som er delt op i 2 grupper: indre og ydre planeter. De indre planeter er Merkur, Venus, Jorden og Mars. De ydre planeter er Jupiter, Saturn, Uranus og Neptun. De indre planeter er alle små planeter, bygget op af metaller og klippearter, mens de ydre planeter er store og består af gas, primært helium og brint. De 2 grupper af planeter er adskilt af et asteroidebælte, mens et andet bælte, Kuiperbæltet, findes et sted længere ude i forhold til Neptun, hvor isplaneten Pluto også findes. Længere ude har man en teori om, at der er en kugleformet sky af kometkerner omkring hele vores galakse. Den kaldes Oort-skyen og betegnes som galaksens grænse. Johannes Kepler var en tysk matematiker og astronom, som fandt ud af at beskrive planeternes bevægelse ved 3 forskellige love. Derudover var der Isaac Newton, der ca. 50 år senere fandt ud af at lave sin egen udgave af Keplers 3. lov. Men ham venter vi lidt med. Planeterne bevæger sig i ellipsebaner om solen. Den første af Keplers 3 love beskriver, hvordan man laver en ellipse. En ellipse er som en fladtrykt cirkel. For at tegne en ellipse skal man bruge 2 brændpunkter, F1 og F2, altså 2 tegnstifter. En snor i en bestemt længde lægges om de 2 punkter, hvormed man så kan tegne sin ellipse. På et hvilket som helst punkt på ellipsens bane gælder, at længden fra F1 til det punkt P plus længden af F2 til det samme punkt P er lig en konstant. Uanset hvor på ellipsen vil denne konstant give den samme. Altså længden af F1 til punktet P plus længden af F2 til punktet P er lig 2a. A er ellipsens store akse. Keplers anden lov beskriver hastighedsvariation i en planets bevægelse. Loven fortæller blandt andet, at en planet bevæger sig hurtigere tæt ved solen end langt fra. Loven siger direkte: det er radiusvektor per tidsenhed. Årstregen areal er konstant. Okay, hvis du ikke forstår, hvad loven siger, så se på ligningen, som loven udtrykker. Altså, hastigheden i appel gange appelafstanden er det samme som hastigheden i perihel gange perihelafstanden. Altså den her ligning beskriver hastighedsforholdet for planeten omkring solen, når den er i appel eller perihel. Okay, hvis du stadig ikke forstår det, så der kommer nogle eksempler, så bare vent. Bare husk den der ligning. Keplers 3. lov bruges til at beregne omløbstiden for planeter, asteroider og kometer. Omløbstiden i anden divideret med storaksen i tredje lige med 1 år i anden divideret med 1 astronomisk enhed i tredje. Altså 1 år i anden og 1 astronomisk enhed i tredje er sammenligninger med jordens bane, så hver gang du regner med det her, så er det altid i sammenligning med jordens bane. Så altså med nogle lynhurtige omregninger kan vi udregne omløbstiden til at være kvadratroden af storaksen divideret med 1 astronomisk enhed i tredje år. I en planets ellipsebane vil det tyngdepunkt planeten cirkler om, f.eks. solen, være i et af brændpunkterne. En hver ellipsebane om solen er karakteriseret ved 2 punkter, kaldet appel og perihel. Appelpunktet er det punkt, der er fjernest fra solen, og perihelpunktet er punktet nærmest solen. Vi kalder perihelafstanden for RP, og appelafstanden for RA. Disse 2 afstande kan skrives som perihelafstanden plus appelafstanden er lige med 2 gange storaksen. Excentriciteten E er i matematikken et mål for, hvor aflang eller fladtrykt en ellipse er. Excentriciteten defineres som værende lig 0 for en cirkel, mens den for ellipser er større end 0, men mindre end 1. Mere præcis skrives det som appelafstanden er lig 1 plus excentriciteten gange A, altså storaksen, og perihelafstanden lige med 1 minus excentriciteten gange storaksen.
Vi kan altså udtrykke excentriciteten som værende: excentriciteten er lig appelafstanden minus perihelafstanden divideret med appelafstanden plus perihelafstanden.